Jeg er nået til det punkt, hvor jeg ikke aner, hvad der sker. Nu har jeg fået den op at køre. Som I kan se her, har jeg faktisk fine temperaturer. De er ikke fantastiske, men de er fine nok. Den kører herover. Den lyder fint. Den siger ikke så meget, som jeg umiddelbart vil have, den skal sige, men den lyder heller ikke usund. Sidste gang jeg stressede den, der døde den helt, så nu prøver jeg lige at køre en burn test med jer, for at se, om den rent faktisk kan klare det. Fordi jeg forstår ikke det her længere. Kan I høre, den larmer mere herovre? Jeg har det helt fint med. Den må hjertens gerne larme. Pas 1 er igennem, det er super. Alternativt lige åbne CPU-sæt. Det må man ikke. Nå. Ærgerligt. Sådan der. Det må man godt. Pas 2 er igennem. Skal vi se, kører den stadig ved 4,625 GHz. Det er fint. Det må den også godt. Temperatur er fine. Høje 50. Piker i høje 60. Det må den gerne, det her. Men jeg forstår det ikke. I går aftes kunne jeg ikke få pumpen til at køre. Som jeg har skrevet i mailen, har jeg prøvet at køre den på alle pinouts i det lille controllerboard, der sidder til H220-enheden. Jeg har prøvet at køre den som case-fan, som sys-fan, som CPU-fan. Jeg har endda prøvet at føde den med direkte Molex-energi for en Molex til 3-pin og 4-pin converter. Jeg forstår det ikke. Så tænkte jeg bare lige for sjov. Jeg prøver her igen i morgen. Tænkte jeg i går aftes, det er så nu. Hvor af en eller anden latterlig grund, så virker det. Den eneste forskel er umiddelbart, at controllerboardet stikker ud der, og mine hard drives og accessories stikker ud der, i stedet for at være inde i det lille søde mess, der er der. Som I kan se, så skal vandet fra radiatoren under her og op til pumpen. Jeg ved godt, det ikke er det laveste punkt i systemet, men altså, der er mange folk, der kører det her med 2 eller 3 grafikkort på. Den burde sagtens kunne klare det. Det er en stærk pumpe. Jeg forstår simpelthen ikke, hvad der går galt. Det var lige omkring her, den crashede sidste gang. Og som I kan se, så er mine temperaturer steget til midt 60'er nu på kerne 0, og i stadig høje 50'er. Og ellers så sidder den bare og hygger hernede. Beklager, hvis det bliver en kedelig film det her, men jeg er simpelthen nødt til at dokumentere, hvad det er, der sker. Ja, fuck af, orakel. Så burde vi have passmarkedet her lige om et sekund. Ja. Stabil ved 4,625 GHz, men det er jo ikke det, det handler om. Det handler om, at pumpen af en eller anden grund lige pludselig i den søde lille computer derovre godt kunne klare at køre. Jeg har ikke lyst til at have den pumpe mere. Den driller mig sgu. Jeg vil godt op i en, det ved jeg ikke, MCP35X med et lille reservoir et eller andet sted derinde. Men jeg håber, I kan hjælpe mig.